når regnen bare siler ned. Så har jeg tændt for Color TV. Humphrey Bogart og Bjørn fra Wimbledon. Jeg har det hele på videobånd. Susanne rejste hjem i går, hjem til sin mor i Klampenborg. Alt det TV har gjort din splitter gal. Hun siger, jeg ikke er helt normal. Hvor er det smukt?